Ja. Altså, jeg ved ikke, om man kan få sådan en fornemmelse, der er af det her sted. Der er alle aber her, 5-6 stykker, og der er masser af det. Helt vildt meget dyreliv. Og jeg mener virkelig, at jeg har gåsehud over i kroppen, så flot er udsigten. Lige derovre på den plet der, lige der på det drejekamera, der skal vi sove i nat i vores telt med åbne panoramaudsigt, så vi bare kan ligge og glode over den der sø. Og solen står altså op den vej. Altså, derovre. Det er godt nok lige lidt derovre af. Men det kommer til at lysne derude om morgenen, mand. For satan, hvor bliver det vildt. Og det vildeste er, det koster 30 kroner om dagen. Det var det her sted, vi har ledt efter. Ja, det er det. Lige siden vi kommer ned, har vi bare ledt efter lige præcis sådan noget her. Fuck, hvor er der fedt, mand. Jeg har gåsehud på Det ham. har du Prøv sgu lige at godt se nok. her. Har jeg så flippet her. Det er så sindssygt. Kæft, det er godt. Nu sætter jeg selv op.